Okay. Så nu skal vi være lidt stille her i hvert fald, prøv når vi er på vej ind til Jim Mikkelsen. Hvis vi lige prøver at prank ham lidt. Bare lige en prøve her. Han er live på Facebook nemlig, så nu går vi ind og brager bare ind igennem døren nu. Vi fotobomber ham. Vi tager ham. Go. Jeg synes, det gik meget godt. Hvad med dig? Det gik fedt. Det er fandme ikke bare en, der får en, der sidder med nær, man. Vi skal få det på med. Han er direkte langt. Oh, fuck, man. Kom væk!